En gang for længe siden var der 2 små venner. De var bedste venner. Den ene hed Funkyfinger, og han var en dreng. Den anden hed Regnbue. Det var en isbjørn. Og det var en pige. Og de var bedste venner. De legede altid sammen, og hver eneste dag spiste de bær, eller fangede sig en lækker kyllingesteg. En aften, lå de og kiggede på stjerner. Så de lige pludselig en stor fugl dykke ned mod dem. Jeg tror altså, jeg bliver lidt bange. Den kommer nærmere. Den ser farlig ud. Jeg kommer ind. Jeg var også en. Skynd dig nu lidt at komme ind. Men inden at Funkyfinger var nået helt ind, havde en snappet isbjørn. Jeg blev taget. Funkyfinger. Jeg blev taget. Jeg blev taget. Skifter scene. Da de havde fløjet i rigtig lang tid, var de endelig nået til stedet, hvor grotten lå. Fuglen proppede den ind i grotten og smed den eller kastede den. Og så fløj den langt bort. Det varede ikke længe, før den kom med en ting, den ville have til aftensmad. Den elefanten synes, endelig må jeg komme ned, den fugl. Den smed også ham ned i grotten. Den ville den også have til aftensmad. Jeg tror, jeg lægger mig til at sove. Så blev det aften. Skifter scene. Det gider jeg ikke. Det gider jeg godt sidde. Det er bare fedt. Hvor er han nu henne? Fuglen er væk. Men hvor er han henne? Hvor kan det være? Jeg leder efter ham. Jeg kan ikke se ham. Han er ikke der. Han er ikke her. Han er slet ikke nogen steder. Ikke i busken. Ingen steder. Jeg er så ked af det. Pas på mig. Jeg må skynde mig. Hvad hvis han nu er blevet taget langt væk? For helvede, Mia. Han var rigtig ked og lå der i mørket. Inde i sin cykel. Han kiggede ud. For hvad hvis den nu lige pludselig kom? Men det var godt, han kiggede ud. Fordi lige pludselig kom en stor, flot sommerfugl svævende. Er det nu den farlige fugl igen? Nej. Det er bare mig. Jeg er sommerfuglen Signe. Jeg vil komme for at hjælpe dig. Jeg hjælper nemlig mange. Jeg er en hjælpesommerfugl. Det er derfor, jeg har rundt på vingerne. Det er min hjælp. Hvad kan jeg gøre for dig? Min bedste ven er blevet væk. Kender du grotten? Ja, jeg kender godt vejen til grotten. Bare hop op på mig. Jeg finder den hurtigt. Jeg tør ikke. Først i morgen. Nå, okay. Jeg kommer i morgen. Skifter scene. Hvem er du? Jeg er en elefant. Nå. Er du virkelig en elefant? Jeg så dig slet ikke i går. Var det virkelig så mørkt?
Det var det nok inde i grotten. Fuglen tænkte ud på. Så kunne de slet ikke se hinanden. Jeg tør altså ikke at gå ud af grotten. Hvad hvis fuglen står lige bag ved os? Det gør den ikke. Nu skal jeg ned og spise min morgenmad. Skifter scene. Sagde Funky Finger, da den vågnede. Så kom sommerfuglen. Jeg er her nu. Hvad skulle jeg hjælpe dig med? Den grotte der. Du sagde, den fløj langt. Den var jo langt væk. Ja, det bliver en lang vej for mig, for jeg er jo ikke lige så lynhurtig som fuglen. Jeg er jo kun en sommerfugl. Men jeg hjælper dig. Det vil jeg gerne. Tusind tak. Skal vi ud og rejse nu så? Ja. Så hoppede Funky Finger op. Så begyndte de at flyve. Og de fløj længere og længere væk fra den lille hytte. Hytten blev længere og længere væk. De fløj langt, langt borte. Fuglen sover. Men Martha, ikke for længe. Fuglen sover. Skynd dig ind og hente dem. Fuglen sov så dybt, så den havde faktisk glemt, at hvor hytten lå. Så da vi... Den havde helt glemt, hvor hytten lå. Den gik der og tog isbjørnen til. Nu det er synd for elefanten. Den skal også med ud i tur. Sommerfuglen fløj med det store læs på. Og de fløj lange rejser tilbage. Og grotten blev mindre og mindre og mindre. Skifter scene. Så er vi der. Hop. Og det er dejligt at være hjemme. Og i sikkert et smukt hus, du har, Isbjørn. Og hvem er det? Det er min bedste ven, Orm. Og nu er du altså også blevet en af mine bedste venner. Vi skal ikke holde en fest, for at vi ikke blev spist af den der store, farlige fugl. Jo, og så lavede de en stor fest og pyntede det hele op. Med masser af dejlige ting. Og så festede de alle sammen. Og sammen med sommerfuglen. Og skiftede til at få en flyvetur på ryggen af sommerfuglen. Og sådan lød alle lykkeligt, og sommerfuglen også, til deres dages ende. Og sommerfuglen boede på taget. Slut, prut, finale.